Det er sjældent, vi kommer med nyheder her på GameTest, men nogle gange der ser man noget, der gør en så vild, at man bare bliver nødt til at tale om det. For mig er det lige nu Return to the Obra Dinn, så lad os lige se på den demo, der blev offentliggjort på GDC her for et par dage siden. Return to the Obra Dinn er næste spil fra Lucas Pope, skaberen af 2013 nok bedste spil, Papers, Please. Denne gang skal du dog ikke spille som en østblok grænsevagt. Nej, du skal ombord på et skib, og du skal finde ud af, hvad der er sket. For det ser ud til, at skibet besætning er omkommet. Jeg skal nok lige starte med at sige, at spillet er langt fra færdigt. Og der går nok et par år, før vi får muligheden for at spille det fulde spil. Men indtil videre virker det til at være et murgåde, hvor du skal redegøre for samtlige besætningsmedlemmers skæbne. Den måde, du opklarer mysteriet på, er ved hjælp af et lommeur, der kan transportere dig tilbage til det øjeblik, hvor en person døde. På den måde kan du så lige så stille stykke historien sammen. Noget af det mest interessante ved spillet er dog, at det er lavet i 1-bit grafik. Det vil altså sige, at hver pixel er enten tændt eller slukket, og spillet ser absolut fantastisk ud. Det er fuld 3D, og det er voldsomt detaljeret, men stadig 1-bit. Jeg er vildt imponeret. Som I nok kan høre, så glæder jeg mig rigtig meget til at få lov til at spille det her spil. Og i en tid, hvor der bliver lagt tonsvis af lort ud på Steam, så er det godt at vide, at der sidder rigtige indie-artister og arbejder hårdt for at bringe os noget unikt, både gameplaymæssigt og visuelt.